Hej og velkommen til den her CSGO case åbning. I dag laver jeg en CSGO case åbning. Vi skal have nogle... Wow, Falcon. Her, Falcon. Hvor mange var det jeg havde? Skal vi købe? Skal vi købe 3? Jeg har 1, 2, 3 Falcons. Jeg skal enten købe 3 Falcon, eller så købe 2 Falcon og så nogle Shadows for resten. Købe 2 Falcon. Bum. Her. Åben. Brug nøgle. Oplås beholder. 1 eller 2. Ja, nummer 1 selvfølgelig. Selvfølgelig skal det være 1'eren. En Galil. Rocket Pop. Fuck hvor fedt. Køber 3. 3. Oplås. Her er 2'eren den her gang, fordi 1'eren det har ikke noget held. Det er ret røv. Åh!